så er vi her igen med et svar på et spørgsmål. Anders fra DVTF-klubben i Helsingør, han kunne godt tænke sig at vide, om jeg ikke kunne foreslå et lille program til et hjemmetræning, som han kunne lave, hvis ikke han lige kommer til træning eller en hel sag bare for at blive lidt bedre. Jeg vil hellere gøre det på den måde, jeg vil gerne stille dig en udfordring, Anders. Det drejer sig om, det er, at du træner 10 minutter om dagen et år. Det er hver dag, også din fødselsdag, og det er også de dage, du har været til træning. Så træner du 10 minutter hver dag et år. Det bliver til 3650 minutter på et år. Det vil jo med 60, så får du det cirka til 61 timers træning ekstra på et år ved at lige have trænet 10 minutter om dagen. Okay, jeg er ufattelig stor fan af små træningspas, fordi man mærker det næsten ikke, og det er ikke specielt hårdt ved kroppen, men hvis man gør det hver dag, bliver det virkelig til nogle timer. Dit program, det er, at du varierer de skridtøvelser, at du har fået vist, hvor du stepper frem og slår, og hvor du træner din tuima og dit shuffle step med koordineret slag. Det laver du 5 minutter, og så skifter du, og så kører du 2 minutter, hvor du kører den sektion af chunku, hvor du drejer med pejjern. Her. Kører det i 2 minutter, og så de sidste 3 minutter går du tilbage igen og kører stepøvelser med slag 10 minutter hver dag et år, og så snakker vi sammen, og hvis ikke du har været glad for det, så giver jeg 0, og hvis du har været glad for det, så giver du 2. Okay? Hej!